Velkommen til. Vi skal i dag starte om at tale om vores studiegruppe samarbejdsaftale. Vi havde jo et møde her for kort tid siden, hvor vi ligesom talte om den. Og vi skal lige blive enige om rollerne. Der skal tages noget referat. Ja, den kan jeg godt tage. Ja, godt. Vi starter med at tale omkring, hvad jeres personlige erfaringer er omkring gruppearbejde. Hvad tænker I? Ved du, du vil lægge ud? Jo, det kan jeg godt. Altså det her med, at man ligesom alle sammen deltager aktivt, synes jeg er vigtigt. Altså med på, at vi har forskellige kompetencer, vi har forskellige viden, hvor vi kommer fra, men det der med, at man ligesom kan mærke, at alle har lysten, eller i hvert fald gør et forsøg på at deltage. Hvad siger du? Jamen, det er jo også det der med, at alle er samlet om det. Der er ikke en, der bare fuldstændig lukker sig ude fra arbejdet og vil hellere arbejde alene, men det man er samlet og finder ud af, hvad man skal gøre samlet. Jeg synes, det er vigtigt, at man lytter til hinanden. Altså, og at det, ja, som du selv siger, vi har forskellige erfaringer og kommer med forskellige idéer. Så det der med, at vi også giver plads til, at vi har forskellige idéer og erfaringer. Ja, og jeg er helt enig med i det, der er blevet sagt. Hvis vi sådan skal kigge overordnet på sådan den her gruppe, hvis vi ligesom løfter os lidt op i det her metaperspektiv, altså meta, vi kigger overordnet ned på vores gruppe ovenfra. Hvad tænker I så? Tænker I nogle fælles adfærdsregler? Det kunne jo godt være sådan noget med for eksempel vores telefoner, at man ikke brugte det, men at de var på lydløs, når det er, at vi Det synes jeg er en god idé. Fuldstændig enig. Ja. Det der med, at man er fysisk til stede, og ikke godt være, at man er til stede, men man så ikke den sådan det med, at man er i øjenplan og lytter til, hvad andre siger, så man viser, at man er engageret. Ja, enig. Jeg ved ikke, om du vil skrive det ned, så... Ja, selvfølgelig. Ja. Ja. På det sådan helt personlige plan, er der nogen, der har noget der omkring gruppearbejde? Jeg kan for eksempel godt have det helt personligt omkring voldsomme parfumer. Voldsomme dufte generelt kan Skal jeg slukke nogle duftlysene så? nej, Okay. voldsomme dufte, Ja. så havde jeg sagt. Voldsomme dufte har jeg rigtig stramt med. Du siger bare, at hvis duftlysene skal slukkes, fordi Så havde jeg sagt det. Ja, er der andre, der har lignende udfordringer? Nej, ikke rigtigt. Er det hundehår andet? Men jeg tænker også, som en løsning, så kunne vi jo måske også sige, at det er jo måske svært for os ligesom at vide, hvornår er din grænse, men at du så ligesom kan byde ind, hvis det bliver for meget. Ja. Jeg har voldsom aloe vera allergi, så der kan ikke være nogen, der har aloe vera drik i nærheden af mig, eller en plante, så kan jeg ikke være i lokalet, så skal jeg gå og finde noget antihistamine, for ellers så lukker min hals til. Okay, så det er lidt mere end bare en allergi. Det er nærmer sig et anafylaktisk chok. Det kan godt være Ja. Har du en EpiPen? Nej. Okay. Jeg har bare fået at vide af min læge, at jeg skal undgå det. Okay.